du ikke filmet det der? Nå, Så var jeg slut. Så filmer du mig, når jeg spiser. du filmer mig, da jeg spiste. Det gør hotness. Det var bare Anders i stedet for. Det er kage. Det er stadigvæk kage. Det er Hvad ikke. for okay? Og Jonas. Seks. Hvad for noget? Hvad er du kaldt for seks? Dum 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 dum. Dum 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 dum. Det skal gå over 20. Også i musik, der burde du helt seriøst også prøve at filme lidt. Ja, Christoffer, hvad er dit pangskab? Granemækken. Og Kasper. Jeg er lækker i dag. Oh my god, vi ser pisse sjovt på gymnasiet. Høj! Hvad så, Johan? Tillid. Sig hej, Michelle. Hej, Det der er Anders. Anders er en glad dreng. Ja, han filmer. Er der lyd Jeg filmer. Han har lyd på. Oh my. Nogen af os. Smil. Jeg smiler der allerede. Og så er vi sidder med i baggrunden.